Vi skal til Skagen i dag. Det bliver godt. Jeg glæder mig. Esther, hun skal også se, hvad der går ud på derop, og det bliver nice. Og det er jo fordi, det er i Skagen nu 29. Varmt outfit. Jamen chat, vi rykker lige en helt i orden skjort, og så et par shorts her. Det er fandme kuhunder. Hvor lang tid skal Esther være hos dig? Vi tager tilbage til København i morgen. Her skal med færgen og alt muligt spændende i morgen, så det bliver nice. Så vi tager lige sidste dag i Aalborg i dag, og den slutter væk i Skagen. Formentlig. Vi var også lige ude for et pøl i går. Det kan lige mærkes i dag, men ellers er det fint. We have three guys from Aalborg who wants to go to Skagen as well. Should we pick them up? Yeah, sure. Bare rosé, bare rosé, vil jeg sagt. Er vi varme, mand? Tak for sidst. Puh, ja. Hold op med babyen. Ja. Er der kamera på os, eller hvad? Ja, der er streamcam lige der, og sådan en lille GoPro. Hej så. Jeg hedder Mads. Fornøjelse at møde. Bare rosé, bare rosé. Så de synger para rosé, men det lyder som om de synger bare dig og rosé. Ja. Er vi fandme vej til Skagen, chat? Kom nu! That's like a drink, right? Rosé? Yeah. That's like... det er ikke rødvin. Yeah. It's wine. Rosé wine. Yeah. Det ser jo fucking sjovt ud på stream. Man kan lige se sådan... Hvordan det ser ud der. Men kan man så ikke se dig overhovedet? Men jeg har sådan en pind med, så jeg kan godt løbe rundt med selfie også. Men jeg plejer, vi kørte sådan en POV her i går. Så, altså, så er folk jo vildt, du ved, de er jo vildt med. Nå. Vi skal gå rundt lidt, tænker jeg. Hun har jo ikke set Skagen før, så vi skal lige tage en runde. Nå, så er vi kommet til Skagen, chat. Jo, is. Nej, en gammel dag præcis var for. Er du ude med MC? Ja, han er sgu lige i Skagen, du. Ja, vi skal ned til havnen med båden og sådan noget. Det er hylde 100. Jeg lover, det var den der, fortalte om det der med pizzeriet der. Det var fordi, der var så fucking mange mennesker for 2 år siden. Så vi satte os ind på de pizzerier der, og så få noget mad. Og der var ikke noget sted at drikke eller sådan noget der, for det var fyldt alle steder. Så bestilte vi sådan en vodka. Der var halvt tom og havde stået oven på pizzaovnen, så det var sådan 40 grader varm. Og så sad vi og kørte noget mixer og så den der klamme vodka der. Altså, vi lige have en øl hurtigt, og så tager vi den med dernede. Kan man da ikke tage den med? Jo. Er det glas eller hvad? Sådan en plastikglas? Vi har sådan en outdoor-bar. Lad os lige spørge om, før vi har den i sofaen. Nå, det kan vi gøre. Det var meget fuld her i går. Altså, også en god cider, en halv liter. Even til skål. Skål, isterninger. Skal vi lige ud og sætte os i stedet, eller skal vi... Eller der tror ikke, der er plads. Ligner ikke, der er plads, nej. Altså, vi sidder herovre chat, så kan lige få begge vores kønne ansigter i ansigtet. Prost. Hvad spiller vi om? Vi spiller om. Nogle shots? Ja, vi skal jo ikke have noget. Vi kan jo kun tabe. Hvorfor skal I ikke have noget? Altså, jeg skal ikke drikke. Nej, drikker lidt. Nej. Det er en taxa hjem til dig. Ah, til Aalborg, mand. Kraften, så er der problemer. Jeg skal have en bil i morgen, så. Hvad koster den egentlig, en taxa? 1500 i hvert fald. Ui. En times køretur. Følger vi igen? Det er skal vi ud til havet? Skal vi gå, ja. Ja, altså jeg sveder super pænt meget. Ja, det er rigtigt. Vi sidder bare her lige i solen her. Vi tjæller rundt, og vi hygger. Altså det er totalt meget, du ved. Højre fod, venstre fod, højre fod, venstre fod, højre fod, venstre fod, højre fod, venstre fod. Ja, altså, det er en helt god frem og tilbage. Han har varme der. Kæft, vi er varme. Helt hold og træder ind, når vi stresser af. Fuck, mand. Kan du ikke spille gilly på saxofon? Var i Sonic Beach, ja. Og der var der sådan en saxofonmand. Han kunne spille alle sange, man satte på Spotify. Fuck, hvor sygt. Så fik han til at spille alle mulige steder. Jeg skal skide sange og alt det der sådan noget... Ølbong-sangen på saxofon. Alle de der... Hvad fuck hedder det der? Jeg vil have et glas vand. Ja, true. Esther, you haven't seen the clip yet. But over there is like the iconic Skagen Smackdown. Ah. Where it was filmed. Hvad siger du? Hey! Filmen var løst. Hvad siger du? Jeg tager billeder. Måske hvad sagde du? How do you say sorry? What did you say in Norwegian? Undskyld, hvad sagde du? Undskyld, hvad sagde du? Undskyld, hvad sagde du? Du er op der bare. What about you can just record? Like in filmer. Du filmer bare. Du kan bare filme. Du kan da bare filme. Undskyld, hvad sagde du? Du kan da bare filme. You speak too fast. Take okay. It chill. No, you need to say it fast. No. Hvordan siger man laser på norsk? You know, when you're in the club in Denmark, we are screaming, vi skal have mere laser! We need more laser! Like, translate it to English. Yeah, but then translate it to Norwegian. How? I need to know what it means, because we don't laser say that. We need more laser, because with the laser in the club, you know, the laser lights. Yeah, vi trenger mer laser, yes. Har man? Vi trenger mer laser. Vi trænger mere losse. Vi trænger mere losse. Åh, det er en fin båd, det der. Altså, man skal jo blive rig nok, så man kan købe sådan noget en dag. Ja, ikke? Der er mange jobs i Blokhus for sådan der. Hallo. Du lukker bare bøden, mand. Altså, er det der en jagt, eller hvad fuck sker der? Den der røde ind der. Det må være Oslobåden. Jeg lover det. Det er Oslobåden, ja, og det er bla. Hvad er det smagende der? What? Oslobåden, den røde. Hvad? Den røde.
Oslo, hvor er den? Oslo. Ja, den er rødebåd. Altså, er det en jagt, det der? Det tror jeg. Jeg lover, den er stor. Det kan det ikke være, jo. Altså, jo, det er snart en jagt. Ved du, hvem diamant, Kim er? Nej. Om det der ejer det der aloe vera? Nå jo, ja, det er var... der er Botox og sådan noget, ikke? Nej, overhovedet ikke. Vi var på hans jagt. Nej, overhovedet ikke. Vi var på hans jagt i, hvad hedder det, i Spanien. Det var helt, jeg har aldrig prøvet noget så sindssygt. Det var også den, ja, det så jeg godt, nogle snaps af. 7 millioner euros jagt, og det gav bare ingen mening. Hele den aften var bare sådan, det var bare en... Er det en fiskekutter, det der? Jeg kan godt forstå prisen på laks af stedet, mand. Det er da helt sikkert. Spørg ham, og ham det, der står der 3 km oppe i luften. Gør, Ole. Hvad er smålt? Lige sige hej, Simon. Hvordan er det? Godt at se dig. I lige måde. Hvordan går det med karrieren? Det går godt. Jeg så dig op på Universal den dag, du signer. Jo, jamen, nej, jeg har ikke signet helt endnu. Men, nå, klar. Men ja, jamen, jeg så, jamen, jeg skulle bare lige sige hej. Du er meget påpasselig med tingene, det er godt. Passer på det hele? Det gør jeg. Altså lige efter X-Factor, der lavede jeg bare den helt dårlige og skrev de der elendige engelske sange, som Warner bare købte til mig og sådan noget. Man skal være klog. Også fordi det første, du udgiver, kommer til at koge fuldstændig. Jamen det håber jeg. Ja. Og der har vi Jaksen. Ja da. Sådan. Gør du med dig? I lige måde. Jeg sidder og streamer, så lige nu? Ja. Nej. Jeg siger hej til den. Der er nogen, der sidder og... Nej, er jeg? Ja. Ej, for helvede. Ej. Nå, jamen hej. Nå, jamen, ha' det godt, vi ses. Nej, hygger mig så meget. Det er jo skal en kæmpe ting. Jamen, det er god stemning. Ja, det er jo da sindssygt at bolle der. Ja. Altså, også bare sådan åben lige her. Lige her, midt i det hele. Så er der også bare sofa og sådan noget der. Fuck, man kan slappe meget af, mand. Fuck, man kan slappe meget af. Fucking oliepeng, mand. Er du sindssygt, mand? Ja, oliesheiker. Kan vi få noget F i chat, eller V i chatten fra Nordsøen? Ej, var han sød ham, den Mads Molde. Altså, sådan, altså, han kommer ikke til langt, hvis han er også sød mod folk. Ja, han er fucking cute. Ja, hvis han også bare har kørt en klog med de her pladekontrakter, frem for at være fucking mester. Jeg skal lige lave nogle hurtige signs, og så tror det er fedt. Det er ikke fedt at være signet, det er fedt at lave skies på, man er signet. Helt vildt. Da jeg lavede den der foran sammen i Universe, jeg troede også bare, det var fucking fedt, jamen, du ved. Sådan, der kommer ikke så meget ud af det. Det var faktisk, at jeg nogensinde blev kontaktet af pladeselskab. Ja, fuck, han ligger afslappet. Fuck, de slapper meget af, mand. Shit, de er afslappet. Jeg elsker rige mennesker på deres fucking båd, mand. Fuck, de er nice. De må bare elske alle kigger på dem, ikke? Altså, ham der diamant, Kim, han må have det sygeste liv. Hans jagt ligger lige over for Dolce & Gabbana. Har du set et lige afsnit af klovn? Nej. Ser du ikke klovn? Bro, jeg har heller ikke lavet andet end at streame sidste 15 døgn. Jeg ser Jack Stein. Hvad så, mand? Hvor er det stillet at hoppe i en tax, og så direkte over på ens fod? Ja, sådan da. Hvad skal I hen, boys? Yes. Jeg aner det ikke, vi går bare ned. Jax. Jakob. Jakob Kold, ja. Jeg så jo på Ross. Var du på Ross? Du var også på Ross. Vi var lige på Hyt. DJ. Jeg stod og DJ lidt, ja, men der var fandme, der var mange små børn, der stod og træls. Ja. Jeg fik videoen en, der var træls. Jeg fik stjålet mit soundbox-batteri, mand. Nej. Så var der en lang finger nakket, det der mega nederen. Hvorfor fuck der med soundbox-batteri? Nej, ikke til det. Det er i høj kurs. Jamen, det er fordi, jeg har lagt det ved siden af pulten, fordi vi skulle bruge det måske. Fordi, high course. Det var ved at løbe tør for strøm. Jeg streamer nu, eller hvad? Jeg kan lige streame med, ja. Ja, sådan. Ja, god. Det er stil nok, at jeg lige hopper ud i taxen, for at hoppe lige rigtig ind i båden bagefter. Det er god melding. Smør på, kan du ikke det? Hvad? Skal du med til efterfest? Må man ind og se den? Sådan er båd, eller hvad? Hvis man må da. Den der? Det ved jeg ikke. De er ikke så glade for det. Vi skal derhen i stedet. Det forstår jeg godt. Vi ved ikke helt, hvad planen er. Vi er bare kommet op lige for at lure lidt og se. Ja. Kommer du bare komme med? Det er min far. Nej, har 3 dage fra... Kæft, en fed bil, mand. Fuck, den er sej, mand. Det er den, der fandme også, mand. PUG'er den. Med handicapskilt i forruden. Det er fandme, mand. Må jeg få et billede? Ja, da. Everyone is just dressed the same way, all the boys. That's why I pulled up in Birkenstock. Like everyone else, I see. I would like to like walk around and see the place. Enjoy the weather. Get an ice cream. Astronaut. Jeg synes, man kan mærke på folks attitude, om de har penge. De virker bare sådan lidt mere ligeglade. Yeah, true. It's called drinking beer and don't care. Like me. Jeg tror sgu, vi er nødt til at hoppe offline for i dag. Twitch fucker fuldstændig. Det er mega nederen. Men Twitch lagger med chatten. Jeg kan ikke se, hvad I skriver. Connection på det her GoPro her, det er sådan lidt halv-halv. Jeg ved ikke, om det er på grund af skannettet, eller på grund af telefonen, eller hvad det er. Det virker fint nok i går. Fucking god stream i går. Men lige i dag, der virker det nok mærkeligt. Jeg tror, fordi der er så mange i Skagen, der ikke er sådan så god net heroppe. I kan se her, det er sådan min telefon ser ud lige nu. Men der står bare loading heroppe og disconnected her, så jeg kan faktisk ikke engang se, hvad I skriver, hvilket er fucking nederen. Så jeg tror også bare, vi er nødt til at for i dag. Så tænker lige at shoeste rundt, og så lige have en hyggedag, fordi jeg skal også køre hjem i morgen. Vi har streamet rigtig meget nemlig. Også rigtig gode streams. Så vi har også ikke rigtig haft mulighed for at snakke så meget. Så vi chiller heroppe i dag, og så kan være, at vi lige mødes med nogle gutter, og så lige har det lidt sjovt. Det håber jeg, I forstår. Så chat, jeg vil gerne starte, fordi I så med i dag. Det var en fornøjelse at have med på det meget korte og laggerige tur. Det er sgu ked af, men I hope it goes.